Så er vi nede i skoven igen. Jeg har taget en si med. Nu skal I bare se her, hvad jeg vil vise jer. Den står her. Og det, jeg vil vise med den her si, det er, at... Prøv at se en gang. Ja, men det er så. Prøv at se her. Den har rigtig mange huller. Og så tænker jeg, måske er du en hundeejer, som har en hel masse huller. Uden at vide det. Det starter måske med et par enkelt huller. Og så kommer der flere og flere huller. Kommer I med på en gåtur igen, hvor jeg fortæller lidt om ja og nej. Og måske nogle gange. Når vi siger ja og nej, så forstår hunden jo, hvad den må og hvad den ikke må. Men det, der hedder nogle gange måske, det forstår hunden ikke rigtigt. Så det bliver et ja. Og for eksempel, når du er færdig med din træning, din hundetræning, hvis du er på en træningsplads, og du siger, nå, men nu er vi færdige, nu går vi bare ud, og så trækker hunden derudad til bilen. Der har du jo egentlig sagt, inde på træningspladsen, der skal du gå pænt, når du kommer ud på vejen, eller når du kommer ud til bilen, så trækker du. Det var sådan et, nogle gange måske. Så det, jeg vil sige med det her, det er, at du skal tænke lidt over, hvad det er, du fortæller din hund. Fordi hunden forstår ikke det der, nogle gange måske. Det bliver et ja, og lige pludselig så har du rigtig mange ja'er, hvor du egentlig bare ønskede, at det skulle være et nej. Den kan ikke forstå det. Det kan vi mennesker, vi kan snakke om det, vi kan forklare vores børn, men vi kan ikke forklare hunden det på den måde. Så hvis nu hunden trækker, og den nogle gange får lov til at trække over til noget, jamen så har du belønnet at trække, det er ok. Det er okay at trække træk. Og lige pludselig så bliver de der par huller til rigtig mange huller. Og lige pludselig så kan hunden slet ikke se, at du er kontinuerlig, eller du har struktur på noget, så det må den bare en hel masse. Så må den bare, hvis den er ude hos nogle gæster, eller hvis I er ude og besøge nogen, og den for eksempel har lært, at derhjemme, der må den ikke tikke, men når den kommer ud, så er der nogen, der giver den noget, så betyder det ja. Og det forvirrer hunden, altså det er signalforvirring. Så nogle gange, så skal man tænke lidt over, hvad det er, vi gør. For eksempel, jeg har set det, når vi har haft træning, at de siger, nå, men jeg tror, min hund er tørstig, og så trækker den over til det der vand. Men hvis den også må trække over til vandet, så er der jo ingen idé i at rende og lære den, at den ikke må trække i alle mulige andre ting, fordi den kan ikke sætte det sammen. Så det er også at gå pænt hen til vandet. Jeg føler, at rigtig mange hundeejere, de har den der, måske nogle gange, og så gider man ikke lige at sige, at det vil jeg ikke have, det der. Så det bliver sådan midt imellem, måske. Og så bliver det bare værre og værre, og spiralen, den bliver bare dybere og dybere. Så prøv at tænke lidt over det i hverdagen, når hunden gerne vil noget, at du egentlig fortæller den, hvordan du gerne vil have, at det skal se ud, og det skal være det samme billede hver gang. Fordi ellers så har du lige pludselig flere hundrede forskellige billeder, og det kan hunden slet ikke håndtere. Men har du de samme billeder, og det er jo egentlig det, vi gør inde i de 6 basale øvelser, der har vi jo de samme billeder. Det er det samme, vi fortæller den i alle mulige situationer, så den ikke bliver forvirret. Ellers så forvirrer du hunden, snakker måske for meget til den og gør for meget, i stedet for bare at vise det samme billede, uanset hvad. Der er noget, der hedder ja, og der er noget, der hedder nej. Det der midt imellem nogle gange, det bliver noget værre kluder i hundens hjerne. Det var bare lige lidt herfra, så nu vil jeg ønske jer en rigtig god søndag, og det er jo rigtig dejligt vejr. Jeg har været ude at ride, og jeg har været ude at træne hunden, og nu er jeg ude at lufte min egen hund. Så det er det, jeg har fået dagen til at gå med i dag. Så ha' det godt derude. Hej hej.